Jeg tror jeg nok lige, vi var en tur i Djurs Sommerland, ikke? Og det var mega nice. Mega lille forlystelser. Fordi sådan lyder det. Der er aben. Ja. Så ham der flyver. Nå, ja. Thomas, kan du lige fortælle, hvad der sker derovre til venstre med vandet? Det der sker lige der, som der faktisk er til højre, ikke? Det er, at det er et vandfald. Wow. Og det specielle ved det her vandfald, det er, at det er kunstigt. Så fik vi også lige fået det på plads. Line, okay, der må ikke dreje. Se, nu skal lad være med at dreje. Lad være med at dreje. Ja. Nu kommer der en, der spytter på jer. Hvor? Bag dig. Så kommer den. Men, jeg kan godt lide det, hvor vi kører lige ud, og Thomas er bare sådan. Så. Nu! Så for Søren, så er det både i HD og alt muligt, Karoline. Nej. Kom så, Karoline. Okay. Der var det den her gang. Godt, kom. Hold da kæft. Ej, det er da